Hej elever, jeg hedder Kevin, og jeg er rollemodel i Vejen til en Erhvervsuddannelse, som meget snart kommer ud og besøger jer. Ved besøget vil jeg eller nogle af mine rollemodelskollegaer fortælle om vores vej til en erhvervsuddannelse og tale med jer om jeres tanker omkring fremtid og uddannelse. Ved vores besøg vil I få et indblik i over de 100 forskellige erhvervsuddannelser, der er og der findes, og de mange veje, man kan komme dertil. Vi har selv taget en erhvervsuddannelse og vil fortælle om nogle af vores veje dertil og de overvejelser og udfordringer, vi har haft undervejs. I kan forberede jer ved at gå ind og læse om de forskellige muligheder, der er på ug.dk, eller ved at besøge vores Instagram, hvor I også kan få et indblik i, hvad rollemodellerne går og laver til hverdag. Inden vi kommer, må I også meget gerne tænke over følgende. Ved I, hvad I gerne vil efter FGU? Har I overvejet, om en erhvervsuddannelse kunne være noget for jer? Og har I nogle spørgsmål om erhvervsuddannelse, som I rigtig gerne vil tale med os om? Vi glæder os rigtig meget til at komme ud og besøge jer.